Hej og velkommen til den lille instruktion i, hvordan man tilføjer en YouTube-video til sin Wikispace. Jeg har logget mig ind her på min Wikispace-konto, og jeg vælger nu vores side, samfundsfagssiden. Som I måske bemærker, har jeg lavet nogle ændringer. Men jeg går så over i Pages and Files, og der kan vi jo se vores forskellige artikler. Og nu, det er jo sådan set lige meget hvad jeg vælger, men jeg kan vælge lige lege, vi tager den her. Og så går jeg op i Edit heroppe, og det jeg nu skal, det er, at jeg skal lægge en YouTube-video ind i vores side. Jeg går herned, og så skriver jeg lige en overskrift, fed video. Godt. Herefter går jeg ind på YouTube. Jeg har på forhånd åbnet en video her. Det er så Worst X Factor Auditions Ever, og det synes jeg jo kunne være sjovt at have med. Så jeg går ned her under videoen, så står der del og indlejring, og så kommer der sådan en lille kode her frem, og den vælger jeg så at højreklikke på og trykke kopiere. Så det er den kode vi skal bruge for at flette videoen ind på vores Wikispace side. Jeg går nu op i det der hedder widget heroppe og trykker, og det jeg jo gerne vil lave, det er jo en video, så derfor trykker jeg video, og så trykker jeg YouTube. Og så højreklikker jeg og indsætter den kode, som jeg var inde og hente før under YouTube-videoen. Så trykker jeg save, og nu kan I så bare se, der står YouTube her, men jeg går så op i save-siden. Og når den så kommer frem her, skal den lige gemme sådan, jamen så kan jeg altså sidde her og afspille videoen Best and Worst X Factor Auditions Ever, hvis nu man synes det var relevant. Det er det så ikke lige her, men det kunne være noget andet, man selv havde lavet for eksempel. Så slut på denne introduktion til hvordan man embedder YouTube videoer på sin Wikispace side.